Da vi fik det første opkald fra Dansk Håndboldforbund til den her opgave, der handlede det om, at man fra Håndboldforbundets side gerne ville nytænke den måde, man lavede den her dækning på i forhold til grafik og livebilleder oppe på kuben. Vores erfaring, som ligger i livestreaming af konferencer og lignende events, har gjort, at vi kunne komme med en lidt anden tilgang til tingene og gøre tingene måske både på samme tid mere avanceret, mere nutidigt og stadigvæk også mere kosteffektivt, end man tidligere har gjort. Den tekniske løsning, vi stiller op med, den er faktisk sådan en form for hovedbanegård i det her, fordi vi får en hel masse signaler ind. Vi får signal fra TV2, altså den broadcast TV-transmission, der kommer ud af huset. Den får vi også ind her på vores udstyr. Så får vi lyd fra kommentatorer, vi får spillergrafik og databaseoplysninger fra scoringer, gule kort osv. undervejs. Vi har kisscam og mange andre signaler, som vi så sender ind i vores udstyr og ud igen til henholdsvis storskærmen og LED-banderne.